Dette forløb handler om social arv. Lad os indledningsvis prøve at bryde begrebet op og se nærmere på det. Det sociale handler om normer og værdier. Om samspillet mellem mennesker. Vi fokuserer på, hvordan mennesker indgår i relationer med andre mennesker, og hvordan de påvirker hinandens adfærd og handlemønstre. Ligesom man kan arve penge eller ejendele, er teorien i social arv, at et barn arver noget fra sine forældre, som ikke er materielle ting. Når vi taler om social arv, mener vi oftest negativ social arv, og derfor har vi tit fokus på de negative forhold, som børn og unge arver fra deres forældre. Det kan for eksempel være manglende muligheder for at få en uddannelse, fordi forældrene ikke har en uddannelse, eller risikoen for at blive alkoholikere, fordi forældrene selv er alkoholikere. De livsvilkår, som et individ har, er altså påvirket af, hvad barnet har med hjemmefra. Din sociale arv har derfor blandt andet betydning for, hvad du mener om politik, hvordan du opfører dig, når du møder nye mennesker, eller starter på en ny skole. Et vigtigt begreb i forbindelse med social arv er socialisering. Socialisering er den udvikling, du gennemgår, fra du er helt lille, til du er voksen og skal klare dig selv. I denne periode udvikler du holdninger til mange ting, for eksempel at man ikke må slå andre, og forskellige værdier. For eksempel det er vigtigt at få en uddannelse, så du kan klare dig selv. Du lærer dermed også, hvordan du indgår i det samfund, du er en del af. Du påvirkes især af dine forældre, men i din socialisering påvirkes du også af pædagoger, når du er helt lille, og af lærere, når du kommer i skole. Hvis din socialisering er vellykket, har du let ved at indgå i forskellige sammenhænge med andre mennesker. Hvis din socialisering derimod har været mindre vellykket, kan du have svært ved at få din hverdag til at fungere. I stedet for at tale om børn med negativ social arv, kan du også bruge begrebet risikobørn. I virkeligheden er betydningen meget den samme. Men det er dog alligevel ikke helt det samme. Med ordet risikobørn, frem for børn med negativ social arv, mener vi også børn, der har stor risiko for at udvikle samme sociale problemer som deres forældre, f.eks. alkoholproblemer eller lange perioder uden arbejde. Forskellen er dog, at du ved brugen af begrebet risikobørn rent faktisk tror på, at børnene kan risikere at udvikle sig anderledes og bedre end deres forældre. Det leder os naturligt hen til det næste vigtige begreb, som er mønsterbrydere. Mønsterbrydere er børn og unge, der ikke bliver som deres forældre. Det er personer, der har brudt med nogle af de negative mønstre, f.eks. manglende uddannelse, som deres forældre har påvirket dem med som en del af deres socialisering. En mønsterbryder kan for eksempel være en dreng, der tager en lang uddannelse på universitetet, selvom hans forældre aldrig har taget en uddannelse og derfor har haft svært ved at hjælpe ham. Hvis man er politiker og ønsker det bedste for sit land og sit folk, så ønsker man også en høj social mobilitet. Hvis der i et land, som f.eks. Danmark, er en høj social mobilitet, betyder det, at man som samfund hjælper til, at de børn, der fødes ind i familier med mange problemer, f.eks. arbejdsløshed, alkoholproblemer, hjælpes til at få et bedre liv end deres forældre. Som politiker ønsker man altså at gøre dem mobile i forhold til det måske dårlige udgangspunkt, de, så at sige, starter deres liv med. Som samfund kan man øge den sociale mobilitet ved at sikre, at så mange børn og unge som muligt får en uddannelse og dermed bliver i stand til at klare sig selv. Hvis de får en uddannelse, er de nemlig meget mindre afhængige af, hvad de gennem socialiseringen har fået med fra deres forældre. Al forskning viser, at forældres uddannelsesniveau spiller en kæmpe rolle i forhold til mulighederne for at bryde den negative sociale arv. I det traditionelle samfund og i det moderne samfund var samfundet væsentligt anderledes indrettet end i det senmoderne samfund.
Derfor er de forhold, der påvirker muligheden for at bryde den sociale arv, også væsentligt anderledes i dag end tidligere. I dag er der en masse ting, der påvirker dine muligheder for at bryde den negative sociale arv, i både positiv og negativ forstand. Hvor børn og unge tidligere i høj grad var, hvad man kan kalde dømt på forhånd, er der i dag mange ting, der påvirker dine livsmuligheder. Du er således ikke i samme grad som tidligere dømt på forhånd. Din familie og øvrige tætte netværk spiller stadig en stor rolle for dine livsmuligheder. Men andre vigtige forhold spiller også ind. Det er for eksempel de pædagoger, du møder i daginstitutioner. Pædagogerne kan fungere som positive rollemodeller for børn, der kommer fra hjem præget af negativ social arv. Og pædagogerne kan på den måde medvirke til, at antallet af mønsterbrydere stiger. Det er for eksempel de lærere, du møder i skolen. Også lærerne kan være med til at gøre en positiv forskel i børnenes liv. Det er for eksempel den viden, du nu nemt kan tilegne dig fra den øgede informationsteknologi. Med internettet er det i dag blevet muligt for dig at tilegne dig viden, så du ikke i samme grad er afhængig af den viden, du får med hjemmefra. Det er for eksempel det forhold, at alle, gennem vores udbyggede velfærdsstat, har adgang til gratis uddannelse og sundhedsydelser. Dermed er vi ikke i samme grad som tidligere dømt til et liv uden uddannelse og med dårligt helbred. Konklusionen må derfor være, at især forældres uddannelsesniveau spiller en vigtig rolle for børn og unges muligheder for at bryde den negative sociale arv. Samtidig har en række ændrede samfundsforhold gjort, at mulighederne for at bryde den negative sociale arv er steget gennem de senere år. Det betyder samtidig, at du er nødt til at inddrage mange forhold, når du skal undersøge den sociale arvs betydning.